Op igen. Jeg dør. Nu skal løbe ud helt på vej. Ved du? Han kommer. Højre side stadig. Lidt længere ud, lidt længere ned. Jeg krydser sniper. Han fuck ham. Ned, det er helt dernede. Ham der, han er cool om der. Ja, der står 2 mand lige hernede den side her. Ja, hvis du skal røre det. Det er bruge meget for fat. Det er skulderen eller overarmen. Men du er skudt, eller? Du bliver skudt i ryggen. Det var vores egen. Nej, det er det ikke. Jo, fordi Nej, det er det ikke. vores er derinde. Skal vi se det på video? Så lad os. Det vil jeg godt se. Stil dig herover. Stil dig ved siden af mig. Og vær død, og så holder med, hvad der sker. Du er så skudt i vesten, nu ramte mig. Se, hvad jeg sagde? Der havde du sgu ret. Den har jeg ikke lige set. Ja, så må det. Åh ja. Så fik jeg sgu ham over i hjørnet. Men nu, hvad vil du over? Står lige om. Hej. Fik han ham, eller? I kan bare komme op til midterdøren. Vi har stort set lige heroppe, så bare skal ind heroppe. Han er nede. For helvede, så flyt jer, mennesker! Hvorfor siger du ikke? Begge to ned. Bare.